Epistelteksternes teologi og prædikenpotentiale. Det er navnet på det kursus, som Henrik Højlund og jeg vi skal have her til foråret. Epistelteksterne fylder cirka en tredjedel af Nye Testamentet. De bliver skrevet til menighederne, for at blive læst op, for at blive forkyndt i menighederne. Og de bliver læst op til de fleste gudstjenester den dag i dag. Der er derfor rigtig mange gode grunde til at sætte sig lidt ind i, hvad de her tekster har at sige. Vi begynder med at tage udgangspunkt i gudstjenesten i Oldkirken, hvor vi begynder med at meditere over det forhold, at måltidet var et helt centralt element i de første kristnes gudstjeneste. Og mange af epistelteksterne afspejler faktisk det, og er taget ind i den måltidssituation, som gudstjenesten i høj grad var. Mange af teksterne taler om et andet motiv, nemlig det motiv, man kan kalde for imitatio Christi-motivet. Udfordrer os til at efterligne Jesus. Teksterne taler også om dåbens teologi, dåbens virkelighed, at dåben er det bad, der genføder os og fornyer os, og føder os ind til at leve et nyt liv, en ny virkelighed. Og til sidst så kalder teksterne os til at leve i renhed, i kærlighed og til gavn for vores næste. Teksterne har rigtig meget at sige til os, og derfor rigtig mange gode grunde til, at vi bruger tid på at sætte os ind i deres teologi og det potentiale, der ligger i dem til at prædike over dem. Derfor så håber vi, at rigtig mange af jer, der ser de her videoer, at I har lyst til at være med. I skal i hvert fald være rigtig meget.